ud. Jeg kan dog løfte ørerne og kigge rundt, mand. Ja. Nej, jeg vil ikke have noget. Mopsede det. Hold da op. Der kommer et stykke flæskesvær og se, om du vil have det. Nå, nu den. Hvor skal jeg hen? Han tager sådan. Hvordan? Ja. Har du ikke din telefon her? Han ved altså også godt, at vi skal ud til bilen. Hej. Ja, du får en. Du vil have Ole og Susanne. Morfar? Ja, det går fint. Morfar? Hvem vil du snakke med Ole eller Susanne? Så sådan. Nej, mops. Ja, hallo? Goddag, Levinson. Han ved altså også godt, at han skal ud i bilen derfor. Nå, det siger jeg ikke forstod, hvad han sagde. Vi skal ud i bilen, Tarzan. Nej, det har været Ud i sol i dag, bilen. så fint hele dagen.